Hej alle sammen, der Hamon her, og i dag så kommer der en lille hurtig videoblog. Lige nu så sneede det ekstremt meget, det sneede meget her i går, forgårs, der sneede det ekstremt meget. Men jeg vil gerne vise jer en video, fordi at hvis I klikker et eller andet sted her i skærmen, så kommer I til en gammel video, som jeg optog for længe siden, hvor at sneen den var virkelig, virkelig høj der. Men i hvert fald det sneer forhåbentlig også over ved jer, hvor I bor hen, og at måske bliver det forhåbentlig hvid jul også. Så det håber jeg også, det bliver. Og den sang, I hørte her, det var jo Brødrene Mortensens Jul. En rigtig god gammel klassiker, som jeg også rigtig godt kan lide. Det er så synd, hvad der... Jeg ved ikke engang, hvad der kommer nu. Det er sådan svagt, jeg ved ikke, hvad der kommer nu. Og jeg synes heller ikke, det er sjovt stil. Det, man skal se, det er helt klart de her gode gamle serier. Der kommer også link ned i beskrivelsen omkring det, så kan I se det. Og ja, mens til rapporten, så går det meget fint. Altså med programmet går det også fint, vi har lige været igennem de forskellige ting, og vi er sådan rimelig forhåbentlig også gået igennem de fleste ting i programmet, og vi mangler bare sådan set at beskrive programmet i implementationsdelen af vores rapport. Og så mangler vi også nogle lidt mere detaljerede forklaringer omkring, hvordan vi har ligesom tænkt på alle de her løsninger, vi har lavet. Så ja. Det var det, jeg vil fortælle, og jeg håber, at I har en rigtig god dag, og jeg håber, at vi ses den her i morgen. Så vi ses den næste gang. Peace!